Palle Graverskov, som folketingskandidat, hvordan ser du så på landets økonomi? Jeg må indrømme, at jeg er bekymret. Vi har set, at et stort overskud er blevet forvekslet til et minus på 80 milliarder. Det var så godt nok kun 43, da de fik regnet efter. Men boligboblen og regeringens skattepolitik har desværre ødelagt økonomien. Hvad mener du, vi skal satse på? Jamen, vi er nødt til at satse på at få skabt nye arbejdspladser. Og det kræver, at vi uddanner vores unge mennesker. Det kræver, at vi investerer i boliger, veje og infrastruktur, støtter nye virksomheder og den slags. Men hvor skal pengene komme fra? Jamen, der er en del store selskaber, som undgår beskatning i dag. Det er de multinationale. Bankerne, de skal også bidrage. Så skal vi have lagt lidt afgifter på småøerne og sådan noget. Men pensionsbeskatningen er en af de helt store indtægtsmuligheder. Vi skal fremrykke pensionsbeskatningen. Hvad med børnefamilierne? Jamen, børnefamilierne, de har jo i de her år svære kår. Vi må bare erkende, at der er rigtig mange fattige børn, der vokser op uden de muligheder, som mange andre unge mennesker har. Derfor så er vi nødt til at øge understøttelsen til dem, der er særlig ramt. Og vi er også nødt til at genindføre børnechecken til 3., 4. og 5. barn. Hvad så med de ældre? Jamen igen kan vi jo desværre konstatere, at de ældre, de er i mange gange i en situation, hvor de har svært ved at klare sig. Dem, der ikke har sparet op til pension, der er vi nødt til at øge pensionisttillægget, og vi regner med at give dem 5.000 kroner hver om året. Dem, der har trængt behov. Vi vil selvfølgelig fastholde efterlønnen og pensionsaftalen, som den ligger fra 2006. Palle Graverskov, hvad mener du om miljøet? Ja, miljøet er jo et af vores satsningsområder. Vi har vist, at vi kan det der med vindenergi, og der er altså bare brug for at få boostet det hele den sektor igen. Der er masser af jobs, der skal skabes. Der er masser af miljøtiltag, der skal gøres. Tak.